til anden startforsøg. Hestene, de indvendige, er i hvert fald op ved vingen nu her, under 100 meter til start. Nu pludselig galop for 7 Heidi i tilkørsel op til startbilen, mens Hjælp GK er ude på sin plads nu her, hvor starten skal gå. Så kører de. Starten er gået til 6. løb Fair Financius 4 års hoppe Grand Prix. Indvendig nummer 1 start hurtigt i Hovita har føringen. Midt i banen der sidder nummer 4 Happy Shadow. Længere udefra kommer også nummer 6 Havana Soto. Galop for nummer 9 Hit and Run i køringen fra start. Nummer 4 Happy Shadow tester nummer 1 Hovita igennem første sving. Derefter følger inde bag ved nummer 8 Hakuna Matata. Derefter 6 Havana Soto. Femte plads til nummer 2 Herina Soto. Indvendigt i banen nummer 10 Ola Chica. Ude i sporene hænger nummer 3 Helena D.D. Vi er på vej op til de første fem, hvor nummer 1 Hovita har bestemt sig i føringen. Afvikler de første fem på 11,8. Nummer 1 Hovita i løbets føring nærmest fuldt af nummer 8 Hakuna Matata. Udvendig nummer 4 Happy Shadow på vej frem. Udvendig også nummer 3 Helena D.D. Preben Søvik svarer Jeppe Rask op, så han ikke kommer ned og sidder i tredje spor med favoritten. Så er den ilde ude nummer 1, nummer 3 Helena D.D. i fronten. Indvendig nummer 1 Hovita. Udvendig nummer 4 Happy Shadow frem og holde tempo. Det nummer 3 Helena D.D. fandt ned i noget, der minder om tredje udvendigt. Foran køres der fortsat. Efter en 11-9 åbning er vi op ved de første 1000. Der står det på 13,5. Indvendig 1 Hovita. Udvendig nummer 4 Happy Shadow. Indvendig 8 Hakuna Matata den næste. Så følger 6 Havana Soto. Indvendig der nummer 10 Ola Chica på vej igen. Nummer 3 Helena D.D. tvunget derud af nummer 2 Herina Soto. Det er fortsat nummer 1 Hovita, der fører Fair Financius 4 års oppe Grand Prix med 500 meter til stregen. Førende med en længde, men det er gået i toptempo hele vejen. 3 Helena D.D. galopperer igennem sidste sving som slået. Bagved også tæt på galop for 2 Herina Soto. Ind i ryg på førerhesten, der sidder en super outsider i form af 8 Hakuna Matata. Udvendigt ligger 4 Happy Shadow. Så kommer i sporene nummer 2 Herina Soto. Bagved der nummer 11 Hashtag Osterantikt. De er trætte i inderbanen. Hovita før prøver at komme hjem. Nu kommer 2 Herina Soto. Nu kommer 11 Hashtag Tak Osterantik. Herina Soto går frem midt i banen. Så kommer Jeppe Juhl med nummer 11. Hashtag Osterantik op til Herina Soto. Men det er Herina Soto i dag. Den vinder foran 11. Hashtag Osterantik. 1 Hovita. 8 Hakuna Matata.